er det første toiletbesøg på Roskilde Festival 2012. Det er det vildeste. Hvor fedt har vi det egentlig? På en skala fra 1 til Ringenes Herre. Vi sidder på skate. Stadig lørdag den 30. Hej du. Det er stadig lørdag den 30. juni. Nu er klokken til gengæld tusmørke, hvilket er min yndlingstid. Du drikker øl for en orange. Og du mangler. Jeg kan ikke rigtig fokusere med at hej Frune, det er mandag den 2. juni. Thomas Bæks fødselsdag. Onsdag, og vi er inde i Opera Bar. Det er Lasse! Hej Krone. Du er jo skæt af nederen. Og det er bror, det er Jeppe. Det er Jeppe. Det er meget ild. Det er meget ild. Hej Krone, klokken den er 20 minutter over 4 om morgenen. Anden da. Ja. Krone, hvis der nogensinde nogen, der nævner en hest-app for dig, så siger du stop. Nej, jeg vil ikke have det. Jeg vil ikke have det. Jeg vil ikke se den. Hvorfor er du her stadig ikke, Krone? Hvor bliver du af? Hvorfor var det? Camp. John og Tony. Camp. John og Tony. 2-3 kroner for mig! Det er okay nu. Hallo. Hej Krone. Har du god festival, Krone? Det er torsdag! Nej, det er fredag. Fredag! 3 fede kællinger på en bænk. Roger over and out. Vi rapporterer senere. Go, Krone. Get on the floor and move your booty, Krone. Hey! Hej Krone. Krone. Krone! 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 Krone!